Det er simpelthen ikke godt nok, de danske mennesker er underlige. Ej, ved du hvad? Det bliver så godt, mand. Seriøst, hvem fanden er det, der har bestilt så dårligt vejr? Når vi nu skal i sommerhus og grille, mand. Har I husket pøllerne? Jamen, nu har vi øllerne, så går det. Gør sgu på tiden. Det er pisse koldt, mand. Jamen, det var sgu også en lang køretur. Skal vi være stive, eller skal vi bare fylde? Vi skulle da tage at spille Twister. Nej, vi gider ikke spille Twister. Vi kan også spille Notebook. Eller Rico. Ej, nu må jeg simpelthen høre. Det er sgu da lort. Nå, hvad er det her? Det er sgu da ikke nok, mand. Mener du? Det er Hallo gutter, jeg har lige set noget ud før. Jeg tror, det var et spøgelse. Det er nok bare en fugl. Bare underne. Jeg jagter ikke det. Nej, jeg mener det. Jeg tror, det er et spøgelse. Altså, det lignede sådan lidt sådan en lille pige. Hold kæft, Nanne. Det spørger jo ikke. Det var bare en fugl, ligesom Mathias han sagde. Nøj, de pøller, de ser gode ud. Ja, mangler de ikke lige noget barbecue? Ja, du henter det. Helvede, hvad man ikke gør for pøllerne, mand. Ja. Utroligt. Hvad laver du, din store klovn? Du brænder pøllerne jo på! Bunde! Køb? Seriøst, hvor bliver det pølser af, mand? Ja, vi er godt nok sultne nu. Det er fandme snart ikke vente med, at de er så langsomme. Nej, det var også snart skifte alle gode. Ja. Nøj, så jeg kommer her med, gutter. Hvor er det lækkert, mand. Pøller! Hvor har vi gjort bunde? Han er udenfor, altså jeg kan kun 2 gange nu. Han reagerer ikke alt, så jeg kommer nok ikke om det. Seriøst, mener I det, gutter? Fordi hvis han er væk, altså jeg er sikker på, at det er det spøgelse, den der lille pige, jeg så i går. Kan I huske, jeg fortalte om det? Nu stopper du simpelthen. Ej, hvad for noget taget ham? Jamen, jeg mener det. Jeg gider heller ikke drikke, hvis der vi ikke kan finde ham. Ej, nej, kom nu. Vi skal finde ham. Ellers så kommer han nok frem lige om lidt. Ja, Ja, lige Og nok. så ja, snakker han det gør sikkert vi eller et eller andet. Ja. Nå, vi skal i gang. Lad os have noget mad. Ja. Ja, altså. Jamen altså mig og Ida, vi går i laden. Så går vi over mod skoven og kigger. Jamen, det er super. Mathias, prøv at komme til. Hvad så? Pige, det ligner søen herom. Lad os finde de andre. Hallo gutter, prøv lige at se en gang, hvad vi kan. Det er her, nede ved søen hernede, er den lille pige druknet med en dukke i hånden. Prøv at høre gutter, det er jo det, jeg siger. Det er hende der. Det er hende, jeg har set. Det er hende, der hjemsøger sig fanden. Hun hjemsøger os jo ikke, hun er jo død. Og hvad så, hvis hun er død? Det er hende, der har taget Andreas. Hold nu op, altså. Prøv at... Det er ikke en gyser, det her. Ida, der er fucking koldt. Vi går ud og henter noget brand lige nu. Nå, men jeg så godt, han bare skrev noget sidst også. Han har nummerbøjet her. Det var lidt trappet, så det er veldig godt. Ej, det er den der pige stukke. Ja, for helvede. Vi har fundet en dukke ud i søen. Ja, det er sgu rigtigt nok. Altså, den flød rundt op i vandet. Det er hende der pigen stukken, hende der druknede. Er seriøst? Ja, det er sgu. Så jeg får kigge på det. Den er væk. Sådan er det her. Skal du bunde skat? Vi er nødt til at finde ham nu. Vi bliver nødt til at dele os op. Linnea går med mig. Jeg tror du, vi ikke kan bunde? Han er blevet taget, som Anna sagde. Det ved vi ikke. Det er ret underligt. Ja. Ej, hvad er det? Det ligner et lig. Det er bunde. Er han bare